den her, jeg skal have. Den bliver kørt over. Er du klar? Den optager. Ej, gas og vejs. Du skal også tage sådan en pind der. Du skal også tage sådan en pind. Så når den knækker, ser det her sygt ud. Her, tag den her også. This is the best prank ever made. De stopper den der. Er du færd, mand? Ej, hvor du griner, den stoppede. Fik I det? Jeg fik ikke, da den stoppede helt. Ej, hvor griner.